Nogle gange er det ikke det, en mand siger, men hvordan han opfører sig i sine mest sårbare øjeblikke, der afslører dybden af hans kærlighed. Ifølge Carl Jung, en af de mest indflydelsesrige psykologer i det 20. århundrede, er ægte kærlighed ikke bare noget, man siger, men noget, der afsløres ubevidst gennem intimitet. I den måde, han holder dig tæt, den måde hans øjne dvæler ved dine, eller hvordan hans ånde falder sammen med din i stilhed, kommer hans dybeste følelser frem. Men hvordan kan du vide, om det er kærlighed, ikke bare begær? Jungs arbejde med det ubevidste sind fremhæver 4 kraftfulde tegn, subtile, ufrivillige adfærdsmønstre, der kun vises, når en mand er ægte dybt forelsket. Jung lærte, at kærlighed ikke blot er en følelse, det er en sammensmeltning af sjæle, hvor rå, instinktive sandheder kommer til overfladen. Når en mand er følelsesmæssigt forbundet, begynder hans krop og sind at udtrykke sandheder, som han måske ikke engang bevidst erkender. I dag udforsker vi 4 intime adfærdsmønstre, der ifølge jungiansk psykologi indikerer, at hans kærlighed går langt dybere end blot tiltrækning. Dette er ikke bare vaner, det er ubevidste handlinger af hengivenhed. Og ved slutningen af dette vil du vide præcis, hvad du skal kigge efter. Det første tegn er dybt øjenkontakt under intimitet. Der er noget næsten mystisk ved vedvarende øjenkontakt i et øjeblik af dyb forbindelse. Det overskrider fysisk tiltrækning og rører ved essensen af følelsesmæssig intimitet. Jung kaldte ofte øjnene for sjælens vinduer, og det var der en god grund til. I sin undersøgelse af det ubevidste erkendte han, at blikket er et af de sjældne ufrivillige udtryk for det indre selv. Ord kan vælges, endda manipuleres, men øjnene afslører sandheder, som sindet måske endnu ikke er klar til at indrømme. Når en mand møder dit blik i intime øjeblikke, er det langt mere en lidenskab. Det er en tavs indrømmelse. Han ser ikke bare på dig. Han tillader sig selv at blive set, og den handling at blive set på ægte vis er en af de mest dybdegående former for overgivelse. Dette niveau af øjenkontakt er sjældent. Det kræver dyb følelsesmæssig tilstedeværelse. Mange mænd, der er formet af kulturelle forventninger, lærer at adskille sex fra følelser. For dem kan intimitet blive en rent fysisk handling. Men når en mand er dybt forelsket, ændrer noget sig. Hans behov for forbindelse overstyrer gamle vaner med afstandtagen. Hans blik dvæler ikke kun, fordi han er fysisk udsat, men fordi han er følelsesmæssigt sårbar. Jung ville sige, at dette er tema, det indre feminine, der kommer frem. Det er den del af hans psyke, der længes efter forbindelse, dybde og følelsesmæssig forening. I dette øjeblik bliver øjnene mere end et fysisk træk. De bliver en bro mellem sjæle. På den anden side kan det også sige meget, hvis man undgår øjenkontakt. En mand, der ser væk under intimitet, kan stadig føle begær, endda omsorg, men har sandsynligvis følelsesmæssige barrierer. Han frygter måske den sårbarhed, der følger med at blive set fuldt ud, eller måske beskytter han en del af sig selv, som han ikke er klar til at se i øjnene. I jungianske termer kan dette afspejle uløste skygger, skjulte frygt eller gamle sår, der forhindrer ham i at overgive sig fuldstændigt. Øjnene lyver ikke på samme måde som ord. Derfor undgår så mange mennesker dem for at bevare kontrollen, for at skjule det, de ikke vil have set. Men når en mand holder øjenkontakt, urokkelig og åben, siger det meget. Det betyder, at han stoler på dig, ikke kun med sin krop, men med sit ægte jeg, den rå, upolerede version, der findes bag masken. Der er en grund til, at elskende instinktivt lukker øjnene, når de kysser.
for kun at åbne dem bagefter, som for at bekræfte tilstedeværelsen af den, de elsker. Den stille genforbindelse er instinktiv. En primitiv måde at sige, jeg er her fuldt ud. Derfor er dyb øjenkontakt det første og måske mest kraftfulde tegn på ægte følelsesmæssig forbindelse. Det kan ikke tvinges frem. Det er ikke en forestilling. Det er en ufrivillig handling af tilstedeværelse. Et øjeblik, hvor to mennesker sænker paraderne i det fælles blik. Kærlighed råber ikke. Den er bare ingen masker, ingen forstillelse, bare to sjæle, der mødes i sandhed. Det andet tegn er at prioritere din nydelse frem for hans egen. I jungiansk psykologi er ægte intimitet mødet mellem modsætninger, sammensmeltningen af to forskellige selver til noget større, denne hellige forening, som Jung kaldte konio, handler ikke kun om fysisk tilfredsstillelse. Det er en alkymistisk forening af sjæle i fælles overgivelse, og et af de tydeligste eksempler på dette er, hvordan en mand giver glæde, når han virkelig er forelsket. Begær er egoistisk. Det søger at tilfredsstille sig selv. Kærlighed søger derimod forbindelse. Når en mand sætter din glæde før sin egen, er det ikke bare venlighed. Det er en ubevidst erklæring om hengivenhed. Et budskab uden ord. Din lykke er min lykke. Ifølge Jung er skyggen de undertrykte dele af vores psyke. Ofte det, der styrer vores primitive impulser, herunder egoistiske begær, men kærlighed har kraften til at overskride det. En mand, der elsker, udsætter ikke sin nydelse ud af pligt. Han gør det, fordi det at give er nydelsen. Det er foreningen af maskuline og feminine energier, der er på spil. Drivkraft, imødekommenhed og forvandling af sex til noget helligt. Du vil se det i den måde. Han er opmærksom på dine reaktioner, husker, hvad der gør dig glad og føler ægte tilfredsstillelse i din tilfredshed. Hans omsorg er ikke beregnet. Den er instinktiv, som om din krop var en del af hans egen. I modsætning hertil, Tal. Ingen til at tage lyst. Der er rent fysisk noget, den forbruger uden hensyn. Men kærligheden er en mand, der jagter lyst, fokuserer måske kun på sig selv. En mand, der er forelsket, bliver ødelagt af dig. Jung ville sige, at denne transformation er tema, det indre feminine, der leder ham mod empati, ømhed og en længsel efter at smelte sammen. Derfor afslører de mindste gestus den måde, han holder dig på bagefter. Oprigtigheden bag det, der var så godt for dig, net dig, langt mere end nogen dramatisk erklæring nogensinde kunne, og denne uselviskhed er ikke begrænset til soveværelset. Jung betragtede relationer som spejle, der reflekterer det. Vi må se i øjnene og helbrede i os selv. En mand, der giver frit i intimiteten, er ofte en mand, der allerede har kæmpet med sin egen usikkerhed, sit behov for kontrol og er kommet ud på den anden side villig til at give, ikke tage. Den sårbarhed er essensen af ægte kærlighed, ikke perfektion, men nærvær. Når han sætter din nydelse først, siger han med sin krop, hvad ord sjældent kan udtrykke. Du er hellig for mig. Dette er fingeraftrykket af ægte kærlighed. Det kan ikke efterlignes. Det er ubesværet, ægte, et tegn på, at hans hengivenhed rækker ud over overfladen og ind i sjælen, og det er, hvor Jung mente, at ægte forandring begynder. Det tredje tegn efter intimitet er kærlighed og følelsesmæssig åbenhed. Øjeblikkene efter intimitet afslører ofte mere om en mands følelser,
end selve handlingen. Carl Jung forstod, at fysisk nærhed har evnen til at opløse forsvar, midlertidigt dæmpe egoet og give det ubevidste mulighed for at komme til overfladen. Når en mand er dybt forelsket, bliver sex mere end et klimaks. Det bliver en døråbning til følelsesmæssig nøgenhed. Derfor er adfærd efter sex så afslørende. Den måde. Han holder om dig. De ord. Han deler. Den sårbarhed. Han viser. Når lidenskaben aftager. Det er ikke bevidste valg, men ubevidste afsløringer af, hvordan han virkelig ser dig. Jungs begreb om skyggen, de skjulte, ofte undertrykte dele af vores psyke, forklarer, hvorfor mange mænd kæmper med sårbarhed. Samfundet betinger mænd til at forbinde styrke med følelsesmæssig tilbageholdenhed og lærer dem at trække sig tilbage efter fysisk intimitet. Som om kærlighed på en eller anden måde mindsker deres maskulinitet. Men når en mand elsker dybt, svigter denne konditionering ham, hans skygge, det sårede, følsomme selv, som han normalt holder skjult, kommer frem uden hans tilladelse. Han trækker dig måske tættere i stedet for at vende sig væk, deler barndomsminder eller blot lægger sin pande mod din i tavs samhørighed. Dette siger ikke beregnede træk, det er psyken, der gør oprør mod forstillelse, et bevis på, at han forbinder dig med tryghed frem for blot nydelse. Denne seksuelle sårbarhed har en vigtig psykologisk funktion. Jung mente, at ægte intimitet kræver integration, sammenflætning af vores lyse og mørke sider med en anden person. Når en mand forbliver følelsesmæssigt til stede efter sex, viser han, at han stoler på dig med hele sig selv, ikke kun sit begær. Den måde, han strøg dit hår tankeløst eller delte en privat tanke, afslører, at hans forsvar midlertidigt er brudt sammen. Der er ingen optræden her, ingen forførelse, bare den rå, ufiltrerede sandhed om hans tilknytning til dig. Kontraster dette med møder, hvor en mand trækker sig tilbage umiddelbart efter klimaks. Selvom det ikke altid er tegn på følelsesmæssig fravær, tyder denne adskillelse ofte på, at hans forbindelse til dig primært forbliver fysisk. Egoet genopbygger hurtigt sine mure og genvinder kontrollen, hvor der for øjeblikket før var overgivelse. Men når en mand bliver hængende, når han behandler eftergløden som noget værdifuldt snarere end en ulempe, viser han dig det. Jung kaldte den transcendente funktion i aktion, kærlighedens evne til at opløse grænserne mellem to mennesker. I sidste ende er post-eksfektion kærlighedens mest ærlige sprog. Det er i disse stille øjeblikke, når kroppen er mættet og sindet ubevogtet, at hjertet taler højest. En mand, der åbner sig for dig, her deler ikke bare sin seng, han deler sin indre verden, og ifølge Jung er det et tegn på, at det, han føler, er langt dybere end begær. Det er anerkendelsen af sjæle. Nummer 4. Synkroniserede bevægelser og ubevidst spejling. I elskendes tavse sprog udtrykkes de dybeste sandheder ikke gennem ord, men gennem den ubevidste koreografi af kroppe, der bevæger sig i perfekt harmoni. Carl Jungs begreb om det kollektive ubevidste, den dybe reservoir af primære minder, som hele menneskeheden deler, hjælper med at forklare, hvorfor to mennesker, der er dybt forelskede, ofte falder ind i spontan synkronisering, når hans vejrtrækning sænkes for at matche din, når jeres lemmer flettes sammen uden tanke eller anstrengelse, når en simpel berøring synes at kommunikere mere end paragrafer nogensinde kunne. Dette er ikke tilfældigheder, men biologisk poesi. Det er bevis på,
at jeres forbindelse er gået videre end bevidste intentioner og ind i instinktets rige, hvor kroppens gamle visdom overstyrer sindets beregnede bevægelser. Jung mente, at dette fænomen stammede fra det, han kaldte mystisk deltagelse, en oprindelig tilstand af følelsesmæssig enhed, hvor grænserne mellem individer midlertidigt opløses. I det almindelige liv holder vi nøje kontrol over vores fysiske tilstand, men kærlighed har en måde at nedbryde disse barrierer på. Når en mand er følelsesmæssigt overgivet, begynder hans nervesystem at resonere med dit i det, som videnskaben nu kalder limbisk synkroni. Hans hjerteslag kan subtilt tilpasse sig dit. Hans gestus kan spejle dine som ekkoer over en usynlig bro mellem sjæle. Dette er ikke efterligning. Det er fællesskab. Kroppens måde at udtrykke det, som den bevidste sind måske stadig er for tilbageholdende til at indrømme. Vi er ikke længere adskilte. Betydningen af denne synkronisering bliver især tydelig i øjeblikke af dyb stilhed. Læg mærke til, hvordan når I ligger sammen i stille intimitet, måske begge skifter position samtidigt eller sukker i samme rytme. Disse mikroøjeblikke afslører, at jeres forbindelse fungerer på et langt dybere niveau end social interaktion. Det er en biologisk dans, der er kodet i vores DNA. Jung ville hævde, at dette repræsenterer arketypen af det guddommelige par, der manifesterer sig i realtid. Det gamle symbol på helhed, som findes i myter på tværs af kulturer. Jeres kroppe husker bogstaveligt talt, hvad jeres sind måske har glemt. At kærlighed i sin højeste form er en tilbagevenden til enhed. Kontraster dette med de stive, selvbevidste bevægelser ved tilfældige møder, hvor hver deltager forbliver meget bevidst om sin separathed. Uden følelsesmæssig investering forbliver kroppen på vagt. Bevægelserne forbliver beregnede, og ægte synkronisering forekommer sjældent. Men når kærligheden er til stede, smelter behovet for denne vågenhed væk. Hans hånd finder den lille del af din ryg, lige når du har brug for støtte. Dit hoved lægger sig ind i kurven på hans skulder, som om pladsen var skabt lige til dig. Denne ubesværede tilpasning er den fysiske manifestation af det, Jung i Antiodrøja kaldte tendensen hos modsætninger til at bevæge sig mod deres modstykke og skabe balance. Det, der gør disse ubevidste bevægelser så dybt intime, er deres fuldstændige ægthed, i modsætning til verbale erklæringer, som kan formuleres eller kontrolleres. Kan kroppens kærlighedssprog ikke forfalskes? Når hans krop bevæger sig i tavs harmoni med din, er det det reneste udtryk for hans psyke anerkendelse. Du er ikke en anden, men en forlængelse. Ikke et objekt, men hjem. I disse ordløse øjeblikke ophører Jungs teorier med at være abstrakte begreber og bliver levende sandhed. At i alkymien af ægte forbindelse kan to separate væsner øjeblikkeligt røre ved den guddommelige enhed, som vi alle stammer fra. Det er derfor, at synkroniserede bevægelser forbliver kærlighedens ældste og helligste dans, koreograferet ikke af bevidst vilje, men af den tidløse visdom i det ubevidste sind. Carl Jung, den banebrydende schweiziske psykiater, så kærlighed som langt mere end en flygtig følelse eller social konstruktion. Det var en dybtgående psykologisk begivenhed. En kollision mellem det bevidste og det ubevidste sind. Kernen i hans teori ligger i begrebet anima og animus. De skjulte feminine og maskuline aspekter i os alle. Ifølge Jung bærer alle mænd en indre feminin billede, der er formet af hans oplevelser,
forventninger og endda kulturelle påvirkninger. Når han forelsker sig dybt, er han ikke bare tiltrukket af en kvinde. Han møder et spejlbillede af sin egen sjæl. Derfor føles den rigtige partner ikke bare spændende. Hun føles velkendt, som om hun altid har været en del af ham. Jo stærkere den følelsesmæssige tiltrækning er, jo mere er Hisma i overensstemmelse med sin essens, hvilket skaber en næsten mystisk følelse af genkendelse. Derfor føles nogle kærligheder forudbestemt, som om de var skrevet i stjernerne, fordi de på en måde var skrevet i hans psyke længe før de nogensinde mødtes. Men denne projektion er kun begyndelsen. Ægte intimitet kræver ifølge Jung noget langt mere sårbart. Villigheden til at sænke de masker, vi bærer i dagligdagen. De fleste mænd er programmeret til at undertrykke deres følsomhed for at beskytte sig mod fordømmelse. Men når en mand er dybt forelsket, sker der noget. Det ubevidste sind, den store skjulte del af os, der gemmer instinkter, frygt og begær, begynder at overtrumfe hans forsvar. Han vil ikke bare være tæt på. Han har brug for det på et primært niveau. Derfor vil du bemærke subtile, men umiskendelige ændringer i hans adfærd, når han er følelsesmæssigt bundet. Han deler måske barndomsminder uden at blive bedt om det, eller hans kropssprog bliver blødere på måder, han ikke kan kontrollere. Det er ikke bevidste valg. Deres ufrivillige reaktioner afspejler dybden af hans tilknytning. Jung mente også, at det ubevidste taler mest tydeligt i intime øjeblikke. Ikke bare gennem ord, men gennem symboler, fornemmelser og instinktive handlinger. Tænk på den måde, elskende synkroniserer deres vejrtrækning. Eller hvordan en mands berøring bliver næsten erbødig, når hans følelser er fuldt engageret. Det er ikke bare romantiske gestus. Det er udtryk for det ubevidste sind, der arbejder og subtilt binder to mennesker sammen. I jungiansk psykologi er kærlighed en form for alkymi. Den forvandler det rå materiale, som fysisk tiltrækning er, til guld i form af en dyb følelsesmæssig og åndelig forening. Og når en mand er virkelig forelsket, afslører hans ubevidste det på de mest smukke og ufrivillige måder. Så hvordan viser denne skjulte psykologi sig i soveværelset? Svaret ligger i 4 kraftfulde, dybt intime adfærdsmønstre. Handlinger, der er så instinktive og afslørende, at de omgår den rationelle hjerne helt. Det er ikke teknikker. Du kan forfalske eller lære fra en bog. Det er det rene, ufiltrerede sprog fra hjertet. Lad os se nærmere på disse 4 tegn på ubevidst hengivenhed. Dyb øjenkontakt, uselvisk gavmildhed, sårbarhed efter intimitet og synkroniseret fysisk og følelsesmæssig rytme. Sammen danner de et stille sprog. Et sprog, der taler om forpligtelse, følelsesmæssig dybde og sjælfuld forbindelse. Carl Jungs lære minder os om, at kærlighed ikke kun er en følelse, det er en sandhed, der viser sig i de mest uforsigtige øjeblikke. Den lever i kroppen, i åndedrættet, i blikket, når vi er for rå til at lade som om. Hvis din partner viser disse adfærdsmønstre, oplever du ikke bare fysisk intimitet. Du deler noget meget dybere, et psykologisk og spirituelt bånd, der går ud over overfladen. Nu er det din tur. Genkender du disse tegn i dit forhold? Har du været vidne til andre ubevidste gestus, der afslørede ægte kærlighed? Del dine tanker og oplevelser i kommentarerne nedenfor. Vi vil meget gerne høre fra dig. Hvis denne udforskning af kærlighed gennem Jungs linse resonerede med dig, så husk at like og abonnere på mere indhold med rod i psykologi og følelsesmæssig visdom. Og hvis du er nysgerrig efter at gå endnu dybere, så lad os det vide. Vil du have,
at vores næste video afslører Jungs skjulte røde flag i forholdet, de subtile advarselssignaler om, at en forbindelse måske ikke er så sund eller tilfredsstillende, som den ser ud til. Indtil da skal du huske, at kroppen aldrig lyver om kærlighed. Lyt til det, der føles under overfladen. Så vil du altid kende sandheden